Hej, kendt for bekendt. Hvad tager livet af sådan et blybatteri? Der er en del forskellige ting. Det er næsten som at have sådan en baby med der, man skal passe på. Fordi at sådan noget som afladning kan være meget dræbende for et batteri, hvis at det går ud over de grænser, der ligesom er sat fra konstruktionen af det her batteri. Og det gælder spændingen. Så du har jo, når du måler hen over sådan en batteri, så skulle du gerne have et eller andet 12,6-12,7 volt. Og så er der angivet en spænding, som er minimum, som du ikke må gå under. Og det kan jo være 11,5 volt eller et eller andet, og er det deep cycle, så kan det være det helt ned i 10,8 eller sådan et eller andet. Og den tærskel må du ikke overskride. Gør du det, er der en stor sandsynlighed for, at batteriet kollapser og ikke kan reddes igen. Og simpelthen bare dør, selvom det er helt nyt. Og derfor også, hvis det er, du har det i opbevaring, altså hvis du tager det her batteri og så stiller det på en hylde, sørg for det opladet og tjek det måske en gang om måneden, at det ikke er afladet. Fordi hvis du nu har lidt fugt i det, eller et eller andet, der gør, at den er afladet, eller den bliver ved med at være i opstilling, hvis du bare tager hele højtaleren og så stikker den ind ud i garagen, eller hvad det nu er, eller ind på værelset, uden at pille det ud, så det sidder måske og aflader en lille smule der også. Pille det ud, sørg for det opladet, og så hold det tørt og ikke alt for varmt. Ikke over 25 grader, altså. Og så er der jo overlast. Så et batteri, et bilbatteri for eksempel, i forhold til de her festivalsanlæg, vil jo ikke være et problem. De kan jo typisk tåle, altså hvad kan man sige, flere hundrede ampere i belastningen ud af starthullet. Men et lille driftsbatteri, for eksempel dem vi har for Panasonic, ligger der måske en begrænsning på en 20 eller 22 ampere. Så hvis man har tænkt sig at lave en højtaler, der på meget, meget, der ikke har ret lang spilletid, og med en monster forstærker på, så skal man virkelig til at holde øje med det, at man ikke overstiger maksamperene for batteriet totalt. Noget andet, man også skal tænke på, det er, at ampere, AH-tiden, altså ampere-timerne på et batteri, er sat ud for et helt døgns belastning. Så belaster du det af en hurtigere rate end det, jamen så falder den effektivitet. Det vil sige, at de 8 ampere timer, som du kan fordele på 24 timer, hvis du brænder dem af på den halve tid, så nedsættes dens totale ampere timer tid. Det er egentlig ikke det, vi skal snakke med der, men det er mere bare, så du er opmærksom på ikke bare at tælle ampere timerne i det, du bruger, og så først gå hen og lade, når du har sådan cirka en beregningsmæssig. Tjek det med spændingsmåling, så med et multimeter en gang imellem. Ha' eventuelle multimeter fastkoblet derhen på, eller voltmeter, altså sådan et lille ur, der lige viser, hvor du er henne i den her spændingsmæssige i forhold til afladning. Det sidste, jeg vil sige, det er omkring varme. Så undgå direkte sollys på batteriet. Jo varmere batteriet er, jo ringere bliver det rent performancemæssigt, og også det er hurtigere til at blive slidt op. Så en af de ting, og så korrosion, fugt, altså nogle ting, der selvfølgelig er med til, at, at polerne de korriderer, og så også, at der kan opstå for eksempel en afladning imellem plus og minus på selve casen af batteriet. Så yes, det var lige sådan en heads up her omkring det at så have batterier og sørge for, at det bliver ved med at holde, og måske nu også, man kan bruge det næste år, næste år, næste år igen, hvis det er, man er rigtig sød ved dem. Yes, ha' det kendt for bekendt, kan det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.